håber, det bliver et hit. Det er ikke rock and roll, men det er sådan en slags vals. Vi skal have to kanaler til lokalen. Så det skal vi lave lige om lidt. Der er lav aftensol over efterskolen i Aalborg. En hymne skal indspilles, Sydfyn, hvor hjerterne slår. Der hvor en vej, fint vugter sig, lå der et hus engang. Væggene skrå, ruderne små, billeder, der blev til en sang. Billeder, der blev til en sang. Ja, her har vi hjemme, hør vores stemme. Lige præcis. Det er også det, jeg går efter, det er at få det separeret. Noget skal fanges ind, gemmes og senere deles med Gud og hver mand. Henrik Melander. Han kan sin Grundtvig, sin Kold og H.C. Andersen, sin Barl, Bowie og Beatles. Og sådan lyder den, når man bare spiller klaverudgaven. Første nummer. Det hedder Go My Way. Nu er han her med sit flygel og halvdelen af sit band fra Sunday Karma. I kulissen Vibeke og Sten Beckett. Mens forsanger Anders Petersen i dag skal modellere skønsang i stedet for rocknoter. Vinter bliver vår, Sydfyn, hvor hjerterne slår. Jeg har skrevet en sang, som jeg tror kommer til at hedde Sydfyn, hvor hjerterne slår. Og den sang, den skal Ollerup synge kor på. Og så skal Helene Blum og Anders, som synger i Sunday Karma. Helene er jo en rigtig dygtig sangerinde. Du skal synge den sammen med koret. Personale fra Musikefterskolen i Aalborg sørger for optagelserne. Ja, her har vi hjemme. Hør vores stemme. Nu står han, Melander, med det i sine hænder. Sin ode, sin tekst og melodi i koncertsalens studie på Ollerup Efterskole. La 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 la. Hvis jeg lige skal sige kort om den, så er det en sang, som handler om at være på Sydfyn, eller fra Sydfyn. Jeg skal sige, jeg er selv fra København, jeg snakker ikke så fynsk, men jeg har boet her i 10 år snart, så jeg er ved at føle mig hjemme her. Men jeg blev bedt om at skrive en sang, der skulle beskrive Fyn og Sydfyn og Forborg. Og så har jeg lavet nogle vers, og hvis man lige skal kort sige om teksten, så er der noget, hvis I kender det begrebet, intertekstualitet. Der er nogle referencer til nogle andre ting. For eksempel det her hus, der lå en gang, hvor væggene var skrå, det har I hørt om hos Andersen. Histervejen slår en bugt. Og så i det næste vers, der er der noget, der hedder Strand og Vand og Barndomsland. Og Barndomsland, det kan både være Carl Nielsen, han har skrevet Min Fynske Barndom, kender I godt. Nogle af jer. Carl Nielsen, som blev 150 år sidste år. Bakkernes Aftenleg, det er en reference til et maleri af Fritz Syberg, der hedder Aftenleg i Svanning Bakker. Jeg ved ikke, om I kender det. De går ud og leger. Det er sådan et meget smukt billede ud over bakken ude i Svanning. Men nu prøver vi at tage hele sangen. 3, forfra, 4. Ja, her har vi hjemme. Hør, hør vores stemme. År efter år, vinter bliver vår. Sydfyn, hvor hjerterne slår. Slutning der, hvor jeg siger... Jeg vil gerne have, jeg var i tvivl. Jeg vil gerne have dobbelt A i dag i stedet for, så de ikke laver sys. Det er som om koret i den første gennemspilning mangler mod til at synge igennem. Vi må også have med teksten. Ja, lad os lige prøve teksten, så vi mærker sangen. Ja. Jeg laver en lille forspil. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Henrik Melander beslutter, at de skal synge op mod Helene Blum. Måske trykker selskabet fra de professionelle sanger en smule. Thank you.
Sangen synges, spilles og nynnes sammen igennem. Han smiler Henrik Melander, men skærer ingen hjørner. Kan du det godt hele vejen? Ja, det tror jeg. Godt. Men det er jo lidt et spørgsmål om, hvordan det lyder. Vi tager lige en med dem her, og så tager vi en, hvor det kun er jer. Men du kan høre meget mere de gav lige pludselig, at du også var med. Det løftede jo dem. Ja. Så går vi til dig væk. Tak. Det var da godt, vi gjorde. Men nu vil vi lige høre, hvad de siger derovre. Ragnar! Og Rasmus, hvad sker der, hvis vi hæver koret en lille smule her? Kan vi det nu? Prøv at hæve koret en lille smule. Ja, det godt. De synger fandme godt. Ja, det lyder godt. Ja, jeg synes, det er en god udgave, den her. Jeg synes, det er god stemning. Og den kan vi falde tilbage på. Men nu tror jeg, vi skal prøve at synge til en af dem, hvor det kun er deres kor. Helene Blum og Anders Petersen synger deres vokaler ind. Malerisk lys, elskendes kys, toner, der blidt finder vej. Hold da kæft. Så det var da utroligt. Den tager vi bare ned i mix i første omgang. Så du vil ikke nødvendigvis have, at vi bare... Nej. Bare det er intens, det I laver. Folksangerinden Helene Blum. Hendes glasklare vokal bryder det stille vand. Føjermuserende bobler til væggene skrå, ruderne små. Mens Anders Petersen tøjler de rå fraseringer. Løftes mod skyen, rammer hver eneste en. Ja, der er en kraft, der er de lige dårlige. Jeg skal i hvert fald have lige herinde, hvor i stedet for at sige stemme. Ja, det giver ikke mening. Du siger, at jeg starter konsonant. Det giver lidt. Men lad os lige prøve at lægge med den. Lad os lige høre tredje start, og så laver vi en fjerde. Det var sidste. Mere præcis, den her. Ja, det var det. Det var rigtig fint at starte det her. Den er lidt mere skramlet, men ja. den er lidt mere personlig. Ja. Lad os lave en sidste. Lad os lave en sidste. I hav og fjord, synger i kor. Forborg i blå syren. Klangen af fyn løftes mod skyen, rammer hver eneste en. Ja, her har vi hjemme, hør vores stemme. Og efter år, vinter bliver vår, Sydfyn, hvor hjerterne slår. La la la. It was the recording of the century. It's a rap. Altså, hvor mange gange har du spillet den fuldstændig på samme måde? Jeg ved ikke, hvor mange gange vi lavede, men... Men den fandt sådan sit... Ja, den fandt sit leje. De sidste 5-6 gange. Ja, det tror jeg. Du spillede, så var det samme. Det var godt. Tak. De sidste 5-6. 100 gange. Jeg tror, at det bliver fint at mixe på det her. Ja, det er fint nok, siger Henrik Melander. Men faktisk er han glad. Eller i hvert fald en tilfreds perfektionist. Dagen er slut. Harald Havgårds violin kommer til senere. Og så er den der, lige her, Sydfyn, hvor hjerterne slår. Hvor hjerterne slår.